Fabricio. Kom, Sabi. Nu skal du holde den i luften. Ja. Nå, du har fået sådan en fin hår, så du har... Hvad hedder sådan en, du har der rundt? Hedder det en rottehale eller hestehale? Hestehale. Nå. Har du også prøvet at have rottehale engang? Nej, det skal jeg have i morgen. Okay. Skal vi lave noget spændende her i sommer? Ja, der skal vi være i sommerhus. Ja, det er lige om lidt. Glæder du dig til det? Ja. Det gør jeg. Sammen med dig. Ja. Og mor? Mm. Okay. Jeg kan bare lige tage og være i jorden. Ja. Ej, hvor er du sej. Og så skal vi over til... Hvad er det, det hedder der, hvor vi er i sommerhus? Klit. Møller. Møller, ja. Klit Møller. Og hvad skal far drikke i Klit Møller? Cola. Ja. I hvert fald ikke øl, og vel? Nej. Nej. Hvad skal, synes du ellers, vi skal lave i sommerferien? Var. Klovn. Jeg har været i cirkus, og der var der en underlig klovn, som der gav mig en lille slikkerpind. Nej. Og bare fordi han synes, jeg er så færdig med den her hestehale. Mhm. Hvad er det? Okay. Det er rimelig sejt. Hvornår slutter filmen? Det ved jeg ikke. Nu? Skal vi slutte den nu? Ja. Okay.